solbrillerne er klar. Solen skinner. Fuglene synger. Jeg er helt i bund med spineren et par gange. Og så burde den være der, vi prøver. Nu bundebil. Yes. Alle cylindre er der. Hvad siger du, Lotte? Stop! Hvorfor? Det er ikke flot, fars grønshjul kunne starte. Det går perfekt. Så kan sommeren komme ind.